For mig der har sprog en enorm stor betydning. Det er bindeledet mellem forskellige kulturer, forskellige nationer, forskellige virksomheder. Det er det, der gør, at vi kan forstå hinanden, at vi kan handle med hinanden og at vi kan agere sammen. Det, jeg synes, der er spændende ved at kommunikere til Tyskland, det er de små finesser og de små finurligheder, der gør, at kommunikationen skal være anderledes i forhold til den danske. Målgruppen kan være noget nær den samme, men alligevel er der de her små twist, der gør, at kommunikationen skal se anderledes ud. Jeg brænder for kommunikation og opleve, hvordan et budskab kan nå ud til en modtager og have lige præcis den effekt, som jeg ønsker. Det synes jeg jo bare er fedt at kunne bruge, både når jeg er på job, men også når jeg er derhjemme.